Så bliver du snart 100 år, far. Så skal du snart dø. Det mener du nok, hva'? Din lille bandit. Ej, hvor er du fræk, altså. En rigtig guttermand. Jeg har det fint. Jeg har det fint. Der er der ikke nogen over 30, der kan holde til det der. Flaget tror også, du er død. Også? Ja, du ved. Nej. For helvede, Thomas. Hvad tror du, hun har i munden her? Jeg gider ikke kloge på det der, Thomas. Hold op. Så. Lige op. Er det ikke rigtigt? Hvad er Ernst? Hvad fabler du? Altså, jeg er da glad, jeg er glad og tilfreds. Bullshit! Nå, men Nej. Vi skal ikke til det der, Thomas. tillykke med fødselsdagen, du gamle.